Har du låst bilen? Ja, den er fuldstændig låst. Jeg har låst dem alle sammen. Jamen, det går nok. Kære lytter, velkommen til Anders Anders Podcast. Ja. Afsnit hvad? 22? Det er 22. Det er den store 22. Vi er under første gang, vi starter en podcast med optagelser nede under jorden. Ja, lige præcis. Ja, vi er i Fields, som er ligger i Ørestaden i København. Ja. Klokken er lige nu 23.14. Er den vilde. 23.14. Det er onsdag den 1. marts 2017. Og årsagen til, at vi er her, det er fordi, at der er en butik, der har døgnåben. Ja. Oh, for helvede. Der er en butik. Er der overgang? Jeg troede, jeg fik stød af indkøbsvognen mere med. Der er en... det er Bilka, lad os bare være ærlig at sige. Det er simpelthen Bilka i Field. Det er døgnåben. Ja, det har undret os igennem længere tid, hvorfor man går i Bilka om natten. Ja, hvem kommer i Bilka om natten? Hvem arbejder man om natten? Hvilke varer kan man få om natten i Bilka? Ja. Og man tænker nu, er det tak til Bilka? Nej, de har ikke rigtig betalt noget endnu, for at det her det udkommer. Men hvem ved, om der ikke ligger der et par lundeller, eller et par halvfordærede deller nede i den lunebok, som man siger. Jeg kan kaste dem over lidt senere. Og så er det jo altså også et af de mest elegante covers for noget en god gang butikstyveri. Ja, det kan jeg love dig for. Hey, vi laver radio. Ja. Og det hele er faktisk foranledet af, at Lasse Remmer, den dejlige mand, han sender et stykke e-post. Eller det gør han ikke. Han sender, han tweeter noget, ja. Lasse Remmer, omkring juletid, hvor han vist nok, så vidt jeg husker savnet, så var han i Bilka og handle klokken 1:30 om natten. Oh. Og der slog det mig så, da jeg læste det. Han har ret. Eller også skrev han skrev noget i stil med, Lasse skrev noget i stil med, hvem handler i Bilka om natten? Ja, det er et godt spørgsmål. Og så snakkede vi sammen om det, og så tænkte vi, jamen lad os da gå ud og tjekke det. Gud, så det her er på mange måder Lasse Remmers afsnit. Det er, ved du hvad, de har allerede nu afsnit titlen, det er Lasse Remmers afsnit. Lasse, den her til dig. Ja, det er den altså. Vi bruger Lasses spørgsmål ud. Hold da op, der er nogen, der har handlet. Har I handlet meget? Ja. Ja. Men det kan jo også forklare, hvorfor man bliver færdig lidt sent, måske, hvis man skal have så meget. Ja, det er selvfølgelig rigtigt, fordi jeg tænker, hvem tager ud nu? Nu er den så kun 23-16 uger, ikke? Ja. Hvem fileren tager egentlig ud og handler storindkøb? Nå, det skal vi da køre ind til hele ugen, og så gør det nu. Det gør man selvfølgelig nok, fordi at, der ikke er et øje, og du er rimelig alene. Skulle man tro, ikke? Ja, eller også har man, måske har man natarbejde. Nej, så er der ingen grund til at handle, mens man arbejder. Nej, det ville i hvert fald være meget fedt chef, men hav, jeg skrider det. Jeg skrider det ude fra tårnet i lufthavnen. Ret beset er der ikke rigtig nogen god grund til at handle om natten, andet end hvis man måske skal købe enorme mængder porno. Det er selvfølgelig nok, men det kan du bare hente på din telefon. Det er selvfølgelig. Men nu går vi ind i dette supermarked. Hvis man ikke har været i Bilka Fields før, så kan jeg oplyse, at det ligger jo ligesom, det ligner jo alle andre. Fields ligner jo alle andre store centre i landet, hele verden. Ikke? Det her er måske bare lidt større end det, der måske er i Glostrup, eller det, der ligger i Kolding. Glostrup Center blev tømt i dag. Ja, fordi der var masser af slagsmål med teenagepiger i går. Nej, det var i Fisketorvet. Nå, det var Fisketorvet. Der sker utrolige ting i Københavns store center. Det har også gjort hele den her tur en lille smule sikkerhedstung rent. Og også omkostningerne, der er ret, fordi vi har... Hvor mange vagter har vi på her? Vi har en 7-8 stykker, ikke? Ja, og det er bare dem, vi ser. Ja, præcis. Fordi der er altså slagsmål i de danske centre. Jeg ved ikke, hvorfor det blev tømt. Var det blev tømt i dag? Og jeg ved til gengæld bare, at vi har to franske snipers liggende herude på taget. Så hvis der er en af os, der bliver skudt, så er det bare, fordi det var et uheld. Ja. Sådan må det være. Yeah. Jamen, det var bare lige tilfældigvis en fejl, at lige kom til at skyde. Nej, det er ved du hvad? Det han var lidt ikke... såret. Nej, jeg var kun og ikke nede. Og man skal være glad for, at han var både skudt dårligt og også trigger happy. Ja, han har forhåbentlig ikke sniskyrtet længere, lad os bare være ærlig at sige det på den måde. Nå, men det der er med storcentret her, det er jo alle butikker er lukket. Ja. Men den dejlige kundemusik, hvis vi lige stiller et øjeblik. Og det skal vi jo tale over, fordi vi har jo ikke, vi betaler jo ikke Cola Grammix her. Nej. Så, Henning, hvordan kommer vi ud af det egentlig? Det hører man ikke. Nej, det hører man ikke. Og lige nu, der står vi ved den klassiske indgang til et indkøbscenter. Der er kiosken her. Kiosken er fuldstændig personalforladt. Ja. Men alle varerne står fremme, og jeg tænker bare sådan lidt, hvis man ville, der kunne man jo rive alle de blade, man ville. Ja, man kan også lige løbe ind, fordi indgangen er lige hernede. Man løber op ad en trappe hen til kiosken, tager den der Remy Martin cognacs ned igen, ud og ind med metroen. Færdig. Så vil man jo gøre sig til tvivl. Ja, det vil man gøre. Men der står nogle vagter herovre, og man kunne da med stor fordel gå hen og sige god aften til dem. Hej. Hej, Anders. Hej, Søren. Hej, Søren. Goddag, Anders. Hej, Anders. Hvad hedder du? Anders. Hej, Jonas. Jonas og Søren.
De er jo jer, der vagter. Her. Ja. Er det rigtigt? Nå, tak. Og så jeg tænkte bare helt kioskområdet derude, ikke? Ja. Eller, nej, lad mig spørge på en anden måde. Hvorfor står I det her? Mm. Ja, det kan jeg godt svare på. Det er fordi, efter kl. 22, så foregår alt ind- og udgang gennem tjek-selv-området. Altså kasser, hvor der ikke er selvbetjening, ja. Ja, selvbetjeningskasser. Hvor tit går de ned og sådan, du må ikke løbe? Hvad gør? Hvor tit går kasserne ned, og du må ikke løbe? Stort set aldrig. Altså han kigger mig direkte i øjnene. Du kan da kig se mig direkte i øjnene og sige, at de aldrig går ned. Og det kan du ikke. En gang imellem. Ja, modsat. Det er også ganske helt færdigt. Altså prøv at høre, sådan er det. Det er jo teknik. Alt kan jo ske. Men og hvor lang tid har jeres vagt der? For 10 timers vagt. 10 timers vagt? Ja. Det var alligevel lidt. Ja. Og hvor meget sker der på de 10 timer? Der sker lidt. En del faktisk. Det kommer an på, om det er hverdag eller weekender. Nu det her er jo en onsdag aften. Ja. 1. mars. Nørrebro står i flammer. Ja, men der er lige kommet penge. Det er rigtigt. Og hvad er en gennemsnitlig onsdag aften? Hvor meget sker der der? Også, jeg tænker her vagtmæssigt. Der sker stille og roligt. Der sker nogle drab mennesker i dag. Nej, der er ikke nogen drab mennesker. Okay. Nej, ikke nogen. Så er det en stille aften. Hvad har der ellers været incident? Der har været noget eftermiddags, ved jeg. Ja, men det må jeg ikke lige udtale. Det er hemmeligt, så det kan vi ikke sige noget om. Allerede bliver det. Lad I ikke mærke til ham manden, der kiggede ud der? Hvor stor han var? Han var en kæmpe mand. Han var jo enorm. Ja, det var han. Han ville jo ikke kunne ligge ned rent vagtmæssigt, hvis han lige pludselig satte sig for, at nu stjæler jeg pinokkelkugler på. Ja, eller også tænker jeg, måske var han ikke så stor, da han kom ind i butikken. Wup, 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 der har jeg noget vagtgen, hvor jeg hele tiden lige holder øje med den slags. Ja. Nå, men altså, vi vil gå ind, og så går vi lidt rundt. Ved du, om der er lune deller i lune måndre, som man siger? Ja, det er der. Er der det? Kan det gå ind? Yes. Perfekt, tak. Jamen, det kan være, vi ses senere. Det er også lidt, man føler sig lidt som en rebel nu, for nu går vi ind igennem kasserne, hvor man normalt går ud. Ja. Og det er jo normalt ikke noget, man får lov til i supermarked. Der kan der nok være, der står nævnyttig komi og siger til en, det kan du lade med at droppe det der, ikke? Nå, nu sker noget. Jeg har ikke været ude. Skal vi gå til højre eller til venstre nu? Jeg har ingen idé om det. Altså normalt, når man går ind i et supermarked, så vil det jo være frugt og grønt til at starte. Men nu skal lige sige til Bilkas forsvar, at de er ved at bygge, varehuset op. Der er en vagt til. God aften, der er en vagt mere. Hej, Anders. Hej. Hej, Anders. Hej, Anders. Tak fordi vi var kommet. Ja, velkommen. Tak. Har der været nogen episode? Nej. Har det været perfekt? Alt har været perfekt. Ja. Nej, du skal da ind i. Nej, kom. Hvis man tager noget, ikke, er det så tyveri, indtil man er gået igennem kassen? Sidste kasselinje. Sidste kasselinje. Der kan man stadig snakke ud af den. Der kan man snakke ud af den. Ja. Lige snart man er forbi sidste kasselinje. Så klapper fælden. Så er det galejen. Så er det galejen. Ved du, om der er lune daler nede i den lune mandre? Undskyld. Er der lune daler nede i den lune mandre? Det tør jeg ikke love, desværre. Ah, okay. Vi kigger på det. Ned af banken. Ja, modtaget. Ja, tak. God aften. Sagde han gnid derfra? Ja, gnid derfra. Det kan jeg godt, at jeg skal gnide mig igennem Bilka. Det har jeg også tænkt lidt over. Det er overraskende kedeligt at handle. Det er mega kedeligt at handle. Og så vil jeg altså lige sige noget. Lejen er vel også lidt nu, Anders, ikke? Nu er klokken så 23. Ja. 28. Ja. Vi er kommet ind. Folk tror stadig, i hvert fald dem, der arbejder her, tror, det er et radioprogram. Mm. Men de ved ikke, at vi nu er ved at skaffe varer. Vi er til at skaffe forråd til langt ind i maj. Hele de her 21 podcast har været en lang indflydelse til det her, vi vil kalde det store nummer. Ja, ja. Det store kub. Hvad hedder det der togkubet i England? Det er bare det store kub. Ja, det er det store kub. Vi har denne indkøbsvogn, som jeg skubber rundt, læsset med gods. Ja, jeg har altså eksperimentet her engang. Ja, hvad er eksperimentet? At, eller hvad man kan sige. Kan vi få eksperimentet er et stort ord. 29 klokken. Ja. Hvad vil du normalt lave? Altså, hvad vil du normalt lave en onsdag aften kl. 23.29? Så vil jeg være i seng. Ja. Det vil jeg tro. Vil du sove, eller vil du lige ligge og se noget serieværk eller fjernsyn? Eller? Ja, nej, jeg er meget ked af at se ting i sengen. Altså, jeg vil godt se ting i sengen, men jeg vil helst ikke se... Det skal være din egne ting i sengen. Ja, jeg vil godt se egne ting. Egne værker. Er du en krummefyr i sengen? Ja, det kommer an på, hvordan du definerer krummer. Jamen, altså, kan du godt lide, det krummer lidt? Nå, ej, det er men jeg ikke, nej, ja, nej, jeg skal ikke lade krummer. Jeg kan godt lide, sengen er et meget fornemt sted. Ja. Og det sidste min kæreste sagde til mig, før jeg gik ud her i aften, det var helt Hans Breiner at sige, at Gordon Kennedy, det er slet ikke derhen af. Okay, det er godt nok. Det er lige og det refererer selvfølgelig til vores forrige afsnit. Jeg er ude på Café Heimdal.
Ja. Hvor du var inde på, at nu var Gordon Kennedy single, og så derfor kunne det være, ja, at det også pludselig var, at jeg skulle til at tage flak derfra. Præcis. Lige Tim præcis. Vladimir er stadig det store dyr i åbenbaring, den døende sømand. Filmen, Den Lille Havfru, genindspilning, er endnu mere levende. De sad to mand høj i mit hus i forgårs. Og det var lige efter Oscar'en, ikke? Og så var det pludselig, nu skulle du lave Oscar-film, ikke? Nej! Jeg var nødt til at sidde op på anden salen. Nej. Så Tim Vladimir var dit... Nej. Så havde jeg ikke stået her. Instruktøren og manuskriptforfatteren var hjemme. Modtaget. Og var der krummer i sengen efterfølgende? Det kan du regne, der var krummer i sengen. Der var krummer i sengen. For der havde jeg ligget og skummet og raseri. Ja. Tim Vladimir er stadig inde i varmen. Gordon Kennedy har aldrig været længere ud. Og der er en mand, det der maskine, der kører i baggrunden, som ligger og kører rally i sådan en vaskemaskine, ikke? Han er sik. Han er sik? Hvor ved du det fra? Hvordan kan man se, en mand er sik? Nå, men det ham derovre, han skulle da bare tophue på. Nå, men det er meget særligt sagt sik. Nå, det er særligt sagt. Tophue sik. Jeg fik, må jeg sige noget i dag omkring sikker, som gjorde mig skuffet. Jeg sad derhjemme. Det var klokken var 9. Det banker på døren. Der står en sur sik. Det var det. Sur sild? Nej, sur sik. Han er DHL sik. Altså, han er på DHL. Han er sik for DHL. Ja. Det er, hvad det er, og det synes jeg er fint. Og turbaner og alt er godt, ikke? To problemer her. Ja, det vil jeg kalde kort for hovedet. Nå. Ikke uforskammet på nogen måde, fordi... Ej, det er heller, nu sidder de i DHL og siger, har vi en sik, der kører der? Sig. Ja, vi har en sik. Nej, undskyld. Jeg vil sige, han var ikke sur. Nej. Det, der gjorde mig sur, var den, han var skidesød. Den pakke, han afleverede. Det var smadret. Nej, det var en pakke med noget kosttilskud. Og du foregår, mange ting kan man sige om mig, men jeg har sgu ikke brug for kosttilskud. Kosttilskudsfyr har du aldrig lavet. Nej. Og så var det nogle kosttilskudsampuller, hvor der ikke var noget i. Nej. Og så var der en meget udførlig beskrivelse af, at hvis ikke jeg ville have dem her, skulle jeg bare gå ind på hjemmeside og taste nogle ting ind, så kunne jeg selv få det hele afleveret igen. Jeg blev forsøgt fishet. Men Anders stod der. Af en DHL-sik. Han var selvfølgelig ikke skyldig. Han har bare afleveret pakken. Nej, men så kiggede jeg på pakken, så kunne jeg se, at der var 8 sådan nogle adresselabels på, ikke? Så de er helt alt muligt for at sende den tilbage. Du blev fysisk fishet? Fysisk fishet af en sik. Nej, hvad ikke er det sindssygt, men det kan lade sig gøre? Med en sik. Jeg er blevet sikfisket. Det lyder som noget helt andet, man skal klikke væk fra. Så man går i larmen. Det gad jeg godt at prøve, faktisk, at blive sikfisket. Fisket af en sik. Det gad jeg faktisk godt at prøve. Det vil jeg også prøve. Og jeg er lidt blevet prøvet du det. Du er lidt prøvet det, men ja, det var ikke så godt alligevel. Nej, fordi det var ligesom, det kom, ja, det gik ind tørt, som man siger, ikke? Han tørsikkede dig. Jeg er blevet tørsikket. Men jeg var hen og sendte pakken tilbage igen. Sådan er jeg. 178 kroner for at men komme ind i det. Men tænk så engang, hvilket scam, prøv at høre, er du det er mest dårlige scam, jeg har været udsat nu for. Nu skal vi lige finde Lune Mondre, mens vi gør det, så kan jeg fortælle dig en historie. Okay. Vi er til, vi var sammen skulle have noget af tiden. Vi var til OL i London i 2012. Ja, det var godt. Dejlig tur. Og en rigtig dejlig tur. Og vi finder ud af, at vi godt vil ind og se håndbold. Det danskerne spiller håndbold. Ja, selvfølgelig. Vi var to mennesker, der havde akkreditationen. Hvad hedder det? Akkrediteringerne. Ja. Jeg må gerne tage hjemme, hvis du vil. Du har lige stået og kælet med en hamburg. Ja, men det er, jeg har sgu aldrig været i supermarked uden lige at røre ved hamburgeren. Du bare lige lade hånden glide. Typen, der lige ligger, men kan du lige røre ved kødvarer? Det har jeg altså jeg godt. Jeg elsker at røre ved kødvarer. Der er for eksempel sådan en virkelig lang en her. Ej, det er en røget hamburg. Tilsat vand, når ser du det. Det er billigt. 175 kroner. Den er tilsat vand, men den her, den kunne jo... Den kan man for jo godt... For satan, der kommer bilkæsjen. Nå, undskyld. Hej, Anders. Hej, Mads Emil. Hej, Anders. Hedder jeg. Tak fordi du må komme, Mads. Jo, tak. Er det dig, der er night shift manageren, som man siger? Simpelthen. Ja. Nej, så intet sker i den her butik, uden at du er viden om det. Helst ikke i hvert fald. Nej. I er jo ved at bygge om, jo. Det må man sige. Ja. Og det bliver den fineste Bilka, der findes, ikke? Ja, det må man også sige. Ja. Vil du lige forklare, hvad er Bilka One Stop? Altså, hvad vi er i... Ja, hvad er det, hvad sker det fra en almindelig bil? Der er ikke nogen, det er bare navnet. Ligesom de andre hedder Bilka Skalborg, så hedder vi One Stop. Nå, det forstår jeg. Det er jo fordi, at så københavneren, den skal svælge, så skulle den lige være lidt mere smart. Oh. Så hvis man kalder den One Stop nede i Ishøj, så vil de sige, det kan jeg ikke glemme alt om. Så siger de af, ikke? Ja. Hvor, er det, hvor er du fra? Ja, jeg boede i Nordvest. Så skal du være varsom på, 200 meter derfra. Din lejlighed står lige nu, altså, da jeg tjekkede Ekstrabladet live-dækning for 10 minutter kvarter siden, der holdt der altså en bulldozer ude for det nye ungdomshus ude i Nordvest. Ja. Og de var ved at rydde lortet. Nå, ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg fik ikke sovet så meget, fordi der kørte en del politibiler, men
Hold op, fordi du sov inden du skulle møde. Ja. Men det er jo også der. Og hvad er en afdelingsleders eller nattevagtens vagt? Ikke en nattevagt. Det er jeg ser dig som souschef. Hvor mange timer er en nattevagt for en souschef? Du er chef. Timer, er du chef? Jeg er chef. Jeg leder afdelingsleder. Vagtchef. Afdelingsleder. Afdelingen, er det hele Bilka i? Nej, der er mange afdelinger. Normalt har vi natteleder på, men vi har så en, der er stoppet, så er vi fyldt ind. Okay. Jeg sidder normalt med driften af huset. Så det er regnskaberne. Ja. Det er svindsøgningen og regningerne og procedurerne og protokollerne. Hvad sagde du? Svindansøgninger? Svindsøgninger. Svindsøgninger, og det er noget med, hvor folk der stjæler? Nej, svind kan også være noget med, at der er en palle, der vælter. Og så er der nogle sild i lage, som løber ud. Det kan det være, ikke? Og det er jo svind. Ja, moras. Hvor stort et svind må der egentlig være? Altså, man har kalkuleret med svind, ikke? Ja, jo, vi har en sidste år havde vi et svindmål, der hed 2,2%. Okay. 2,29. Det er alligevel ikke meget. Og hvad er det, der udgør svinden, når man så må sige? Det er så alt det, man ikke kan forklare, jo. Det er både... den består af to ting. Svinden består både af vores scrappinger og vores optællinger. Hvad er scrappinger? Scrappinger, det er vores nedskrivninger. Så det er det brød, vi smider om aftenen, når det er blevet for gammelt. Det er kød, der er gået på dato. Hmm. Den vi taber, og smider containeren. Ja. Og der er slagtermesteren for eksempel meget på brug. Lune deler, ikke? Ja. Er monteren åben? Nej. Sæt. Men lad os nu sige, at den har været åben, så slagteren, han skal ikke lave 60.000 lunedeller, fordi det kan han ikke sælge. Nej. Fordi så vil de 80... det kan man ikke regne ud. Men sidder, 50.000 af dem, det vil være svindt, hvis man kun tager 10. I hvert fald. Sidder du så og monitorerer og siger, til lige at slappe af på frikadellerne, fordi der bliver... Hvad hedder det? Det bliver svanset for mig. Hvad hedder det, når vi smider ud? Svanset? Scrabble. Scrabble. Ja. Det bliver scrabble. Ja, så vil vi kigge overordnet på det og sige, over en periode, han havde så altså Peter slagtermester. Ja. Der har du lavet så mange, og vi smidt så mange ud, at du har solgt så mange. Kunne skal du nu ringe telefoner, Smin? Ja, det kan jo være, der er svind. Pludselig er det svind. Tag den. Det er Mads. Mads. Hej. Meget kælen. Ja, jamen, det, det er jo det er synlig ledelse. Ja. Så, godt spørgsmål, det finder leder. Hvor har I ristet løg? Der er et skilt, vi skal over til. Kom. Ja. Jeg ser et skilt herovre. Og det er en quiz. Det er en quiz. Vi laver en quiz. Jeg kan mærke en quiz. Det, der sker nu, det er, at jeg har bevæget mig hen til en tavle. Og jeg ved ikke, du må ikke kigge op på tavlen, Anders. Vi er i fiskeafdelingen, og Henning, du kan også godt være med i quizzen, hvis du har lyst til det. Henning har helt sikkert lyst til at være med i det. Det er lidt spøjst, fordi vi står altså nu ved et skilt, hvor der står, hvad hedder fisken, og nede under dig er der en ostemonter. Men det skal vi måske ikke tænke nærmere over. Nævne over for Mads. Men nu nævner jeg de latinske navne for nogle fisk. Ja, klar. Og du kan vinde 50 milliarder. I drakmer. Ikke? Ja. Er du med på det? Jeg kan med. Jeg siger nu, Leander Despirus. Leander Despirus. Desperus. Desperus. Ja. Det, er en, det må være en viling. Det er fjordejer. Ja. Så siger jeg nu. Slap af. Vi er i gang med at lave en quiz. Gider du? Ja, det er mærkeligt. Og jeg kan sige til dem, der lytter med nu, man kan jo gå ind på blogbuster.dk/anders, og så kan man jo se, det er ikke bare noget, vi finder på. Der kan man simpelthen se hele quiztavlen. Nå ja. Og du spørger dig så, hvad... Hey, man kan jo faktisk også derinde selv lave quizzen, hvis man holder hånden over skærmen. Præcis. Mens du spørger. Nu kommer Molva. Molva. Hvilken fisk er en Molva? Det lyder som en, en taskekrabbe. Det er en lange. Så kommer der en mere. Okay. Salmo salar. Det er laks. Ja, det er præcis. Puha, så er jeg. Hvor mange skal jeg have? Det er 5.000 spørgsmål. Ja, tak. Nu bliver den svær. Ja. Er du klar? Cancer pagarus. Cancer pagarus. Det er en hummer. Det er en krabs. Det er godt. Det er krabbeklørende. Det er fandme godt. Det er, altså det er rigtig godt. Så skal du have den sidste? Ja. Glyptotekos synklosus. Glyptotekos synklosus? Ja, jeg tror, jeg skal sige. Glyptosibahalus. Glyptosilahalus. Synklosus. Nå, det er en... hvis det er den glyptosibahalus, så er det en ål? Nej, det er det ikke. Det er en taske. Nej. Det var en... det er Plastidotysus flesus, det er skruppen. Det var, du det var en skærrising. Nå, det er en skærrising. Det er det, de svære. Ja. Det er en af de kedelige quizzer, jeg nogensinde har været med i. Ja, jeg ved det godt. Bellone. Okay, men så... Fiskeredskaber. Kan du give mig bare 3 fiskeredskaber? Våd. Ja, tak. Trøje. Nej, trål. Og ruser. Og garn. Og garn. Våd, trøje og garn. Ja. Trål og garn.
tænk sig engang, hvis man går en fisk opkaldt efter sig. Ja, det er der faktisk nogen, der har jo. Knivmusling hedder Ancis americanus, eller anus. Ål, ikke? Den er nem. Olilosis. Anguilla, anguilla. Mm, det er da ikke dog. Kan du ost med? Nej. Ja. Vi går videre. Jeg havde faktisk tænkt mig, at vi, nu når der ikke er nogen deler, Anders, så havde jeg tænkt mig, at man skulle simpelthen prøve at gå op mod kasserne. Ja. Vi skal jo også se, om vi kan møde en kunde. Ja. Og jeg kan se, der går en rund mand rundt. Altså, der er... Med nogle kiks i rulle. Og der kunne man jo også spørge om noget, selvfølgelig. Han bøjede lige af. Ja. Jeg har indtryk af, men det er også bare en fornemmelse, Anders, at mange af dem, der handler her om natten, måske ikke er voldsomt interesseret i at give sig til kende. Nej, det kan godt være, at du mener, at de ikke er rent mel i posen. Nej, det siger jeg ikke. Jeg siger, det kan være, at man måske har noget social angst, som gør, at jeg siger, jeg handler sgu klokken kvart i 12 om natten. Det er ikke et dumt bud. Det er overhovedet ikke et dumt bud. God aften. Så er vi i teknologiafdelingen. God aften her. God aften. Det vi hører nu... Det er, hvad hedder det, demonstrationsmusikken fra Asus-tabletten. Sådan, så fik vi den til at stoppe. Tak skal du have. Og har ro her, hva'? Og her er også den smukte Asus... stationær gamer-PC. Ja. Som... Okay, hvad koster den? På det her. Det er løgn. Vi står foran sådan en tårn, man troede med en bog, der kommer der en duser. Pas på duseren. Hvad hedder det? Bare lad være for øjenkontakt. Prøv lige at høre, det her tårn, det er sådan en godt gammeldags stationær computer, ikke? I sådan noget slagplads. Præcis, og jeg tænker bare, prøv at høre, altså 12.000 kroner. 11.999. Det koster 12.000. Så stop. Hold op. Det er, når Asus går i hvileskærm. Asus stationær gamer PC. Ja. Intel Core i7-6700 op til 4,0 GHz. Jeg har ingen idé om, hvorfor den er så dyr. RAM. 8 GB, det der 4 RAM. Henning, jeg har brug for det her ekspertise. Henning, hvorfor er den så dyr? 12 slag, 256 GB SSD, plus en, stop. Plus en terabyte, så grafikkortet... Men det er jo, hvad jeg har i min telefon. Nvidia GeForce, 4 GB, så er der HDMI, DVD, Wi-Fi. Der er Wi-Fi i den. Wow. Der er duser på klokken 11. Det er den nye model. Jeg tænker bare... Ej, men hvor er... 12 slag, det er jo helt sindssygt. Det har jeg altid tænkt over, at det er lidt synd, at folk ikke må stationere computer så meget mere, fordi husk de der kæmpe kasser, man har stået derinde. Ja, ja, og man har også, hvorhen er ens nullermand, det ved man jo ikke længere, fordi at de... Hold op! Jeg ved godt, hvor min nullermand er henne. Den ligger lige hernede til venstre mellem min løg. Men du tænker på nullermændene? Ja, de havde sådan en god tradition med at samle sig under en stationær PC. Ham der duseren, han er ydermame. Altså, hvis jeg nogensinde har brug for en rengøringsduse derhjemme, ikke? Så er han alt for vild, ham der. Hold kæft, for han er god mand. Nå, vi må videre. Pas på. Duser på klokken 9. Jeg tror, vi er nødt til på en eller anden måde at tale med ham. Jamen, det kan da godt være. Han virker bare ekstremt dedikeret. Det er altså meget vildt, ikke? For så går man bare rundt der, så står der Xbox'er fremme, og ikke, altså, det er jo ikke det her, det er ikke... Jamen, vi har forbløffende kriminel tilgang til det her. Det men også sindssygt. Fordi man er i supermarkedet, der næsten er tom. Pas præcis. På. Duser. Åh. Oh. Og der var øjenkontakt. Se, snor, der gik masser over. Snor lige, hvordan han kører. Han er over ved døblysene. Men på... døblysene. Men prøv at se, der står Macintosh er fremme og sådan noget. Og det her skal overhovedet være en opfordring til, at man bare skal komme ud og... Men det kan man jo heller ikke, fordi der er vagter over det. Det kan man ikke, men det er jo... Det er jo... Ja, men det er et tillidsfuldt land, der gør det på den præcis. Her måde. Så du duser igen. Ja, så er det. Han drejer. Jeg tror, de har en redde i nærheden. Jeg tror, vel, jeg tror, han nej. Kan. Ham der, ikke? Ja. Det er dem, man ser i Amerika, der ordner skøjtebanen, ishockeybanen. Åh, oh, ja. Det der, han kører så perfekt. Han har ikke ramt en hylde på et eneste tidspunkt. God aften. Vi står nu foran et af de der standere, hvor man kan få sådan et godt tilbud. Ja. Hvor det hele er lidt billigere. Ja. Så nu spørger jeg, vil du helst have et hotel med en overnatning for to? Ja. Men kunne du gå to længere til højre, så bliver jeg gladere. Bumsand. Et slot som højre. Ja, tak. Det en overnatning for to. Ja. Inklusive morgenmad, tre retters middag, kaffe og kage. Ja. Men spørgsmålet er, hvilket slot det er, vi arbejder med. Vil du helst på Savn til Hus, Slotshotel? Ja. Vedholm Slotshotel? Kokkedal Slotshotel? Der har jeg været. Det er faktisk meget fint. Ja. Rå Slotshotel? Sofiendal Slotshotel? Eller Store Refstrup Slotshotel? Du skal have en brunch.
For to med drikkevarer? Oh yes, 100 bobs. Eller 299. 299. Der er også bøf og bio. For to ja. Jensens Bøfhus. Og to biografbilletter. Prøv at så dyrt som det er at gå i biografen i øjeblikket, ikke? Ja. 599, der er billetterne jo ikke engang betalt. Nej. For to mennesker. Nej. Bøffen, Jensens Bøfhus, det bliver pænt, nej tak. Og nå, så står han der i København og kan. Nej, det er han ikke. Jeg synes bare virkelig, virkelig ikke, det er særlig god mad. Og har du været på Jensens for nylig? Nej. Har du tænkt dig at tage på Jensens for nylig? Jeg har engang mødt statsministeren dernede. Lars Løkke? Yep. På Jensens Bøfhus? Yep. Ej, det går simpelthen ikke. Men det er, fordi en af hans børn har arbejdet der. Og det er Bergur? Nej. Jeg bliver også lidt i tvivl. Det er egentlig ikke mig, der mødte ham. Nej. Hele historien er lidt tynd. Se, nu er der lidt roligt i ja. Det her område her. Vi er i lystfiskeafdelingen. Og så tænkte jeg, der er tre stole der. Hopsan. Det er da lige det, vi har brug for. Men pas på. Du så. Nej. Nu sætter vi os. Prøv, nu laver vi vores egen lille protest. Forestil dig alle gangene. Du kan se alle gangene ned igennem varehuset, kære lytter. De er lange. De snørkler sig. Alt muligt. Så er der Lego. Så er der parfume. Så er der døbt lys og alle de her ting. Duseren, han har været igennem alle gangene, og det er dem, han tager nu. Men jeg kan lige så godt sige, at det er gang 24 mellem Legoet og fast lavtøjet, men endnu ikke har fået hævet ud. Der sidder vi. Og der bliver vi siddende. Det gør vi. I kan knække vores faner, men også kan I eddermame ikke knække. Nej. Så sidder vi her. Vi sidder altså i gang 24, Anders. Ja, over for gang 31, som, hvor jeg kan se noget ret bekymrende. Hvis du lige kigger derover, ja. Så står der altså en palle fyldt af 20 liters dunke med benzin. Det kan så umiddelbart godt bekymre mig lidt, at det står sådan... Det gør der så tæt på. Og det er helt sindssygt. Nu må man selvfølgelig ikke ryge ind i bilken, men alligevel... Nej, hvis du så kigger på den næste hylde, så har du alt optændingsbrændet. Og så er der lighter lidt længere henne. Ja, det er ikke engang. Altså, det er jo... Rimelig potent lille stand at køre det var, der. Altså, er det benzin, der er der? Ja, det er Pure Fuel, hedder det. 20 liter for 300 kroner. Og har du været hen og tjekke, at det er benzin? Ja, jeg ved ikke, om det er benzin. Det er noget, der kan brænde. Ej, hvor vildt. Så vi skal ikke se lige noget. Skulle vi jo nok have taget gang 19 i stedet for. Ja, men nu sidder vi her. Ja. Nu er der faktisk en ung mand henne og overvejer at købe det der liter benzin. Og det kan godt interessere mig en hel del. Må vi spørge om noget? Kom herover. Perfekt. Vi sidder. Ja, perfekt. Hej, jeg hedder Anders. Hej. Hej, Alexander. Hej, Alexander. Alexander, det er Anders. Nå, hej. Det er, fordi vi er ved at optage en podcast. Ja. Både som podcast, men også som videopodcast. Det er derfor, der er en menageri af alle mulige mennesker. Og hvad vi var kunne det, ikke det, du hedder? Alexander. Ja. Vi kunne ikke undgå at lægge mærke til, at du var overkiggeligt interesseret på det der Pure Fuel. Det var jo egentlig mest, fordi jeg lige skulle have Snapchat frem og så lige filme, at jeg så jer to. Ikke? Nå. Ja. Men Alexander, vi skal spørge dig noget. Klokken er lige nu 00:19. Ja. Det er blevet den 2. marts. Ja. Ungdomshuset står formodentlig i flammer. Ja. Men du har været ude at købe. Fortæl os, hvad du har i kurven. Jamen, jeg har købt, gas til balloner. Til balloner, som man siger, ikke? Jeg har købt tomater. Ja. Du er en sund fyr, Alexander. Ja. Træner du en semi? Så spinat også? Ja, i ny og næ, ikke? Og så toastbrød. Ah, ja. Og nogle jordbær også. Jordbær? Ja, jordbær er den slags, ikke? Og hvem skal du hjem og lave mad til nu? Det er faktisk min kæreste. Hun har fødselsdag i morgen. Så jeg arbejder sent, og så... Det er jo genialt! Ja, så nu må I ikke... Nej, det her bliver først sendt ud fra fredag. Okay. Men Alexander, hvad hedder det? Hvor gammel bliver Karsten? Hun bliver 23. Og hvor lang tid har kendt den anden? 3 år. Snart. Ja, hvor dejligt. Ja. Hvor længe? Hvor gammel var Alexander så, da de mødtes, Anders? Det er en quiz, der lagt det. Hvor gammel Alexander var? Ja. Jeg ved ikke, hvad kan til Alexander? Det er det der quizzen. Nå, at Alexander, han var 24 dage mødtes? Nej. Det har jeg været. Ja, fordi du er 27 dage, ikke? Ja, den er god. Du har vundet. Hvad har jeg vundet? Jamen, du har vundet denne Playmobil Pingvin. Nej, tak skal du have. Hvad hedder det, Alexander? Du kommer direkte fra arbejde? Ja, mere eller mindre. Ja. Hvor arbejder du? Ja, jeg arbejder oppe på Mads i Rungsted. Nej. Gode bøffer. Ja, det er byens bedste bøfsted. Ja. Det kan vi godt sige. Så du kører det hele vejen? Tænk sig, er du ikke i byen, når det er Rungsted. Nej, det tror jeg nok. Det er Rungsteds bøffer. Men Mads er nogle af de bedste bøffer, man kan få. Så du kører hele vejen op for Mads? Ja, og så bor jeg hjemme på Christianshavn. Nopsen. Med kæresten. Og så var det listesko, og så ud af døren igen, og så hen og men købe hvad hjertet. Tror du, kæresten, hun tænker? Altså, det er dagen før hendes fødselsdag. Ja, hun har jo fødselsdag nu, faktisk. Ja, det har hun. Tillykke. Og hvad tror du, hun tænker ved, at du går hjem? Jamen, Alexander er jo stadig på vej hjem. Klæder du om?
Jamen, jeg er i den heldige situation, hun sover med ørepropper, så jeg tror faktisk ikke, hun har hørt det. Okay. Efter tre år, kan du høre det? Ja. Det forhold, det er på vej i mig. Det er nej, jeg tror, hun ligger med ørepropper, ikke? Hvad laver din kæreste? Hun læser på CBS. Okay. Og det her, har du købt det her? Det er jo jamen, jeg tænker, det skulle være sådan lidt fancy, så når hun står op i morgen tidlig, så... kæmpe overraskelse. Og jeg jokede sådan lidt med, at jeg bare ville, at jeg havde travlt i morgen, og jeg bare lige ville give hende et hurtigt kys, og så sige tillykke, og så smutte i skole. Så, så nu håber jeg, at hun bliver glad for det. Det gør hun nok. Men er du klar over, Alexander, at man kan inhalere sådan noget gas og få en sjov stemme? Ja. Mm. Ja. Har du købt ballongerne? Ja. Er det hjerteballonger? De har lovet, der var nogen dernede. Har du tjekket ned i, om de er med? Nej, men der er balloner nede under, kan jeg sige. Nå, der er nede under. Ja. Nå, ballon. Jeg har købt ekstra balloner for at være på den sikre side. Ja. Men jeg tænker bare, at du har nogle blommetomater, du har en masse karse og, noget sandwichbrød og noget spinat. Det ligner noget til et Olsen-banden. Det er ikke så meget fødselsdags ud over ballonerne. Nej, hold nu om. Det er der udsmykning til sengen. Så vågner hun. Du kan sgu da ikke måtte karse i sengen. Jo, hvad vil du helst, der krummer eller karse? Så har Alexander drysset lidt karse ud over hende. Så har han lagt tomater ned i foden. CBS det er perfekt udsmykning. Ja, det forekommer mig at være bizarrt. Hvad skal I have til aftensmad i morgen? Vi skal faktisk på Formel B. Så ja. Dejligt sted. Ja, det, nå, ja, jeg har ikke gået derfor, så, men jeg har kun hørt godt om det. Det er godt glæde til. Ja. Nå. Alexander, hvor mødte I hinanden? Vi mødte hinanden på Risras, hvor hun arbejder som altid tjener. Altid har mad været tema i jer. Jamen det er det faktisk. Det er ikke engang løgn. Så, så jeg skal også hjem og skrive et fint lille kort, hvor jeg nævner alt muligt med mad og sådan noget. Det har tit været hovedtemaet i de ting, vi har lavet. Det er sjovt. Vi har faktisk et skæbnefællesskab, Alexander og mig, fordi jeg mødte mine svigerforældre første gang på Risras. Ja. Hej. Der kan man se. Det er et sted, som er utrolig lækker buffetrestaurant. Der er super hyggeligt derinde. Ja. Alexander, som en mand, der ved noget om mad, så lige give Anders podcast lytter et tip til det bedste sted at spise. Du skal selvfølgelig ikke sige masse, fordi det har folk forstået, hvis du gerne bøge for jap. Men som en madkonnoisseur, som du er, så trækker jeg jo det lidt ufine kort, og så siger jeg en af dem, som også er i masse-konceptet, det er umami. Ja, okay. Fordi der, undskyld, jeg siger dem, det er pislækker. Ja. Altså, det er også selvfølgelig... Sommelier, som jo også er en af jeres restauranter. Men hvis du ikke skulle vælge nogen af dem, så var jeg nok hoppet en tur på Pluto. Modtaget. Ja. Det er den altså kender folk også efterhånden. Ikke? Det er et godt sted. Hvis ikke man har været der, så er det bare med at komme afsted. Afsted på Pluto. Ja, afsted på Pluto. Og afsted med dig, Alexander. Ja. God aften. Og til lykke. Ja, jamen tak. Og hvornår du fødselsdag? Det er den 24. december, jo, ikke? Nej. Jo, fint skal det være. Hvad fik du i år ellers? Ja, hvad fik jeg? Det er heller ikke fået noget i år, fordi jeg synes, det Alexander, ha' det godt, og helt smule mange gange. Tak, og I må hygge jer. Ja, og hvis der er noget beladet, når du kommer hjem her ved klokken 1-tiden på en fødselsdag, og hun begynder at brokse, så bare sig helt for os og sig, det er rigtigt, vi har set dig i Bilka. Det vil jeg gøre. Aftale. Moin. Moin. Hej. Hvad har du købt? Jeg har købt noget, det jeg har givet til hans kæreste. Har du købt en Trolls? Alexander, det giver fuldstændig mening, at han handler ind nu. Ja, det giver totalt god mening. At vi var heldige at lige møde en, som ikke... Præcis, der er også et ægte par herovre, der kigger på en hængelås. Ja, men det synes jeg måske nok, vi skulle lige spørge. God aften. Hej. Nej, tak. Ja, selv tak. Det blev et pænt nej, tak. Nu er vi altså gået over til det her... hvad er det, det her? Ja, det er... Klima Pure Fuel, ikke? Og du som kommer fucking tættere og tættere på. Ja, det gør han. Masser af dig. Sådan. Men vi var midt i et godt interview. Ja, Mads? Ja? Hvor mange køber fiskeudstyr på sådan en onsdagnat? Det ved jeg ikke. Åbenbart de der står der nu. Hvad siger Svind? Det svindmæssige... I fiskeudstyr? Ja. Det er lidt en problem. Er det? Hvor er der fluer? Mange fluer? Bindinger eller hvad sådan noget? Ja, det gør der faktisk. Gør det det? Ja. Jamen, det er også fordi, det er enormt dyrt. Ja, men lystfisker er jo også kendt for at være de største kleptomaner, der findes i verden. Nej, og nære i. Det er nære i og tyvagtigt. Men jeg tror, de to kvinder, der står nede, tror jeg ikke som sådan er ved at købe optælling, hvis du forstår, hvad jeg mener. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Okay, hvor mange... Hvornår er det, du bliver suspekt på nattevagt, når du tænker, godt, der er nogen, der har købt en hængelås. De har købt etanol. Sejlgarn. Og nogle affaldssække. Og en omgang grov toast, ikke? Ja. Det lyder som en god aften, jeg siger. Ja. Skal man hjem og hygge sig, ikke? Jo, det er selvfølgelig rigtigt. Mens man bare hælder etanol ud over sig selv lige. Pff. Det der orange, der står deroppe, er det ikke brændbar væske? Jo. Nå, Anders Breinholt. 20 liter brændbar væske? Ja. Inde i Turmange? Ja. Ved siden af lighterudsalget?
Ja, jamen, ja. Jamen, det er også. Den er lidt våde, det kan jeg godt se. Det er en frækker, det vil jeg kalde. Men det er brandmyndigheden, der vil godkendt, ikke? Jo, det må man gerne. Ja, ja. Ja. Men man må godt, altså godt sælge total klyngebomber, det der over, det kan jo, men man må ikke sælge fyrværkeri. Nej. Nej, det skal være, puha, der er mange regler der. Præcis. Men Mads, er det her ikke ved at være nu, at der er lavest folk i butikken? Jo, altså den er så død tidlig i dag. Okay. Men jo, lige nu er der godt nok ikke mange. Den plejer først at dø sådan lidt efter. Hvor mange kunder er løbet igennem i løbet af nat? Det er jo meget forskelligt fra dag til dag også. Altså fra torsdag og så frem i løbet af weekenden, det er nogle ret store dage. Okay. Specielt hvis Royal Arena kører arrangementer derovre, så bliver vi gerne væltet bagefter. Er det rigtigt? Så kommer altså Metallica-fansene, de var tørstige bagefter, vil jeg sige. Så skal I have noget etanol. Men så skal jeg bare høvle det. Steffen Junkers skal bare høvle etanol ned. Men der kunne jo godt have den lune måned åben nu. Ja, altså, men det er jo så igen myndighederne, så er der noget med 3 timer, de først maks må lægge der. Jamen, det er en slagt af supermarked, skulle aldrig overholde. Da jeg arbejdede i Brugs i Østlige Stationsby, der kan jeg da love dig for, der var ikke nogen 3-timers regler i den lune måned. Det var muligt, 3-ugers reglen, tror jeg, det var det. Også fordi det var den måde, varerne først blev... Altså først var det jo... Først var det tartarkød, ikke? Så blev det til hakket oksekød. Så blev det til medister, og så senere blev det jo til en form for fars, der så røg i frikadellen, som man siger. Ja. Og det kunne I glemmer færdigretsstadiet. Færdigretsstadiet. Han lige kort pølsen op, ja, og så smed ja, en. Nej, ja, det er der altså ikke dog. Ja. Et spørgsmål, jeg har, hvis man skulle op til der, hvor højtalerlægget er, hvorhen er... Så er det også op mod kassen. Ja, tak. Skal man have en speciel nøgle til at... Ja, det skal man. Skal man det? Ja. Hvem har den nøgle? Den har jeg. Har du den nøgle? Den har jeg. Ja. Men der er ikke sangs over. Må vi låne nøglen? Nej, jeg kan løse op for jer. Nå, okay. Det er ikke så ringer, så er der ikke. Det giver næsten det samme. Må jeg tage den? Må jeg tage den? Ja, det vil jeg gerne tage. Det er bare på den store telefon. Kundeservice, det er Anders. Den skal jeg lige have igen. Det er Anne oppe fra kassen, hvor mange gange snakker med Mads. Anne, hvad er problemet? Måske jeg kan hjælpe? Det er altså, Anne siger, hun tvivler på, at det er noget, jeg kan hjælpe med, men hun siger, at det er en kosalat, der er gået ind til en forkert pris. Ja. Hvad skal jeg svare, Mads? Så skal vi op og tjekke, hvad den så står til i virkeligheden. Vi går op og tjekker, hvad den står til i virkeligheden. At betyder det, at vi kan... Hvilken slags kosalat er det? Hvilken slags kosalat er det? Det er en kosalat, æggesalat og en laksesalat. Okay, slap af. Det er en hønsesalat, det er en æggesalat, og hvad var den sidste? Og en laksesalat. Jeg løber. Det er den sidste. Anders Lund Madsen er nu løbet. Problemet er, at jeg tror godt, jeg kan afsløre, jeg tror, jeg har mistet en kunde, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså, ikke Anders, ham har vi også mistet, men det er mere kunden, der står deroppe, så siger han, bare beholde de der 32 kroner, eller for 3 salater. Høns, laks og æg. Ah, fuck, det er tun. Det er tæt nok. Ja, fuck det. Vi går op. Hvad står de til? Det ved jeg ikke. Det var det, der var issue. Amen. Få dem til prisen. Jamen, det er, hvad fanden vil du ellers sælge det til? Til det, han siger, det står til. Nej. Og han siger, det står til noget andet. Ja, det vil jeg tro. Nu har jeg ikke snakket med andre. Han kan bare få det til prisen. Det var det, jeg skulle sige, Mads. Ja, tak. Ja. Modtaget. Det er godt. God aften. Mange mand. Følg. Der er en kunde, der bliver glad der. Prøv at høre, jeg gad godt at arbejde her. Ja. Ja, det er også en fed arbejdsplads. Det er da en genial arbejdsplads. Mega. Også fordi Mads bare står her og dirigerer trommel. Nej, Mads, kom op til kassen. Går du med, Mads? Ja, det er hvis du havde nøglen til kontrolcenteret. Ja. Højtaleranlægget, siger du? Lige fremme. Nå. Ind i boksen. Jeg er også pisse sulten. Hvad kan man få varm mad her? Ikke noget. Ikke noget som helst? Du bliver en færdigret, så kan jeg da finde mikroen til dig. Nej, det er næsten en grund til at høre. Er du ikke sulten, Anders? Nej. Hej. Hvis du kunne... Henning, er du sulten? Og det er et dumt spørgsmål. Henning, det er et ret dumt spørgsmål. Ej, der er faste lavnsboller. Altså, må man... Ej, der er træ... Kunne du spise en træstamme, Anders? Nej. Halv træstamme? Nej. Så kvart træstamme? Jeg siger som Henning. Mads, vil du dele en træstamme med mig, hvis der? Vil du det? Ej, hvad der er, Mads? Vi tager romkugler i stedet for. Skal man ikke gøre det? Men min kæreste elsker træstammer. Der er også kokostoppe. Kan du lide den? Nej, kun lide træstammer. Det er jo nu, du destruerer det, du bygger op igennem de mange træningstimer i fitnesslokalet. Okay, jeg sætter den på plads. Nej, du skal også have noget at bygge op af. Jamen, jeg spiste også pizza i går. Nu tager du de 3 træstammer. Du blev så lykkelig i ansigtet, da du så dem. Sådan. Men jeg får dårlig samvittighed, kan jeg mærke. Jamen, der er ikke nogen, der får det at vide. Dine børn hører jo ikke det her. Nej, men jeg får dårlig samvittighed over for mig selv. Nej. Gang, jeg kunne gå ned og spise så noget. Så der er telefon til Mads. Nå, nu ringer den igen. Det er kundeservice. Så. Kan vi gå ind i rummet? Okay. Er I klar? Ja. Tryk her. Ja, på den. Og så når den blinker, hold op. Blinker. Så blinker den derover, og når den er færdig med blinker, så holder du den derinde. Så holder du den. Og kvinder, musik? Ja. Holder du den bare ned.
Her er Bilkas kundeservice. Det skal ikke lyde som om, der er folk, der er døde. Hallo? Virker den? Her er Bilkas kunderadio. Lige nu er der brandtilbud på en kokju 60 liter for 10 kroner. 60 centiliter kokju for 10 kroner. Den er bare moms, og den står lige ved hovedindgangen. Rigtig god fornøjelse i Bilka Restaurant. Det er sgu da mange. Jeg giver dem ikke, og det går da sagtens job sammen. Prøv at, jeg synes, du startede ud lidt dyster. Så prøv en ny. Mm. Vil du prøve? Ja, må jeg prøve? Ja. Hvad er det nu? Så holder du den derinde, og så når den er færdig med prøv at lyden. Prøv at høre lyden. Det er Vildkas. Du lyder som om, det er strykket sammen. Det kan du ikke. Hold op. Hvorfor skal du som om, det er jo for helvede. Det er Hamburg. Det er Bilkas kunderadio. What? Det er Bilkas kunderadio. Mm. Der er i øjeblikket en hel Hamburg. Det er den trætteste Hamburg, det går sådan her. Se det nu for fuck's sake. Se det nu! Der er en hel Hamburg op bagi. Nej! Hamburg op bagi! Nej! Det må du tage. Det kan du ikke sige. Det kan du ikke sige, Hamburg. Så er der ordet. Så. Med magten, man kan slet ikke mærke. Altså, man nej! Ingen idé om, hvor stort det indtryk, det gør på en. Det er jo helt sindssygt, fordi når den først... En ting er, at du trykker alle gerne, ikke? Ja. Men når den siger dum-dum, og lampen blinker... Og lampen blinker, så er det, og man kan mærke det her. Det er ligesom at være gud på den måde, ikke? Så er man på, ja. Ja, er du sindssygt. Hvad er der, jeg har den her. Okay, men tænk det igennem, Anders, fordi jeg blev taget bagfra. Og husk, et smil på læben gør købelig oplevelsen bedre. Ja. Ja, og det er lidt det, vi er. På kommiskolen engang, ikke? Ja. Ja. Nej, jeg troede, det var ikke meningen. Det var ikke meningen. Alle kald. Ej, folk bliver forvirret. Du skal lige høre lidt musik. De skal lige falde ned. Sådan. Hvem vælger egentlig musik i supermarkedet? Det er der nok nogle PR-folk, der gør. Seriøst. Gerne noget, der er royalty-free. Ja, selvfølgelig. Det er alt det her. Ja, det er vi også meget glade for, fordi vi betaler ikke kronogrammet på podcasten. Så Mads, du har lige reddet os for et tagsanlæg på 58.000. Hvor er det sød. Vi er klar. Er I klar? Ja, vi er klar. Går du også og er en rigtig gamer? Så kig ned i elektronikafdelingen, hvor du kan købe hele gamertårn. Det er en rigtig Acer, og den er rigtig hurtig, og giver dig rigtig mange dejlige spilaftener. Du kan spille over LAN. Og under LAN'et. Ej, nu om det gik så godt. Prisen. For kun 11.999. Ja. That's a bargain. Kig ned i elektronik, hvor en masse om et øjeblik vil demonstrere. Hej så længe. Vi ses i elektronikken. Jeg tror, vi er der. Jeg tror faktisk også, men den sidste, altså, hvor vi bare lige runder det af, så folk er uforløst. Kan man, altså nu står der personaleområde her. Ja. Så taler man kun i personaleområdet. Ja. Det er jo her, Anders. Hvem ved du, der er på arbejde lige nu? Jamen, der er ikke nogen i personaleområdet. Der er ikke nogen, så jeg kan godt trykke nu, og så tryk. Ja. Så får I fucking fingeren ud. Det kan jeg lige så godt sige. Række 24 skal stå snor fucking lige. Nilo! Der er ikke nogen dernede. Lover du mig det? Ja, jeg lover dig. Og der er helt en masse nej. Men altså, nej. Du kender godt, jeg har sådan et, både fordi man tænker, at det er sidste gang, jeg får lov til at gøre det her. Præcis. Så, men lige et skud mere, Ben. Ja, men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige jo. Nej, men det er også det, men jeg bare lige. Ved du, hvad du vil sige? Ja. Det er vildt. Svart, du er koldt. Stop! Du ødelægger det. Og så må du kæft koble ud. Så må du være. Ej, det var ikke... Nej, så giver vi en 20 sekunder. Så giver vi en 20 sekunder. Du kan jo ikke. Du kan ikke stå som du, en ligesom, inddrag. Rotting skal holde en tage lige før. Det gør man jo ikke. Du kan give mig noget space. Men du kan ikke stå... Ja. Det er fordi, du siger... Ved du, hvad du vil sige? Så, nu fletter du næven. Ja, jeg ved, hvad jeg siger. Shit! Okay.
Og hvad er det tilbud om? Nej, det er ikke. Det er bare almen købsopglæde. Er du sikker på, at du ved det? Bilka. Kunderadio. Vi takker. Vi takker for, at de har valgt at købe ind hos os. Og vil gerne bare have, at de bliver og ser på de dejlige. Og også en tak til de to dusere, som fejrer gulvene så fint. Det er en fornøjelse at være her med jer. Ja. Farvel. Nej. Må jeg ikke komme med den sidste? Allersidst, og så går vi. Mads ved, at hans job er råd. Mads, du har været så sød. Og vil følge os rundt, og vi spørger. Og det... Bare helt spekulativt. Tunesalat. Er der et rum? Ja, du fører os ind i rummet. Ja, der ligger en lille dukke nede i en papkasse, det spørger vi ikke til. Klokken er hvad? Den er 10.01. Den er 10.01. Ved du, hvad du siger? Ja, jeg ved det. De hører Bilkas kunderadio. Klokken er om et øjeblik 1, og Bilka lukker. Nej, det var du kraftedeme ikke sige. Undskyld, det er ikke sandt. Vi har åbent døgnet rundt, og det var døgnet rundt. Og ham, der sagde det, var ikke ansat i Bilka. Vi er ved med at købe ind. Så. Det giver dem spænding. Ja. Der stresser du dem lidt. Ja, ja. Prøv at se. Det vil jeg ikke vide. Åh, Mads, tak, hvor er du sød, super, mand. Super, tak. Tusind tak. Det er altså en af de bedste oplevelser, jeg har haft i mit liv. Også eller mig. I nyere tid. Ja. Ej, for satan. Og med det, ikke? Der kan vi vel også ringe af for podcasten for den her gang. Er det ikke det? Jo. Imens vi kører ud af rummet. Mads, og kører mod kassen. Jamen, jeg synes lige, jeg føler trang til at takke dig, Mads. Ja, Mads. Ja. På en ordentlig måde. Og på en ordentlig måde. Det er vildt pænt af dig, og jeg ved godt, du alligevel skulle være sådan noget, men vi har jo mødt vores del af mennesker, som ikke gad at snakke med os. Så er det så rart, at vi møder en, som ja. Har tid. Som Mads, udsigt fornøjelse. Jamen, det har været, og held og lykke. Hvad er det næste? Er det her varehuschef? Er der lige en sektionschef inde? Sektionschef? Yes. Men den har du om en halv års tid, ikke? Nej, et års tid, skulle man gerne. Ja, hvis du sidder derude og er HR-chef i dansk supermarked, så er det en rigtig, rigtig god idé. Så tror jeg altså, Mads Emil Jensen, han er en af dem, du holder øje med, for han er på vej op igennem systemet. Det kan jeg lige så godt sige. Tak, Mads. Tak. Og kære lytter, det var Anders og Anders podcast for den her gang. Ja, hvis vi kommer ud af varen, ikke? Husk, at du kan gå ind på blogbuster.dk. Skorstræk Anders, og se highlights for vores fine besøg. Ja. Her i Bilka i Fields. Ja. Bilka One Stop i Fields. Du kan også gå på vores Facebook-side, facebook.com/AndersAndersPodcast. Like os, alle de der ting, og så er vi bare rigtig glade for, at du lytter med. Se, der går han ud for at holde øje med sit varehus. Lige præcis. Det har været en udsøgt fornøjelse at være Bilka. Nå, det er også bare det der, mens andre folk ligger og sover. Og så ved jeg godt, så er der også det, man siger altid, faldfolkene og ja, sygeplejerskerne. Ja. Dem, der... Og jeg tror sgu ikke, at de her kommer i TV2 på en serie, vel? Nej, det tror men det burde jeg, de måske nok. Det burde de måske nok. Og jeg vil sige, at hvis Anders Akker, han nogensinde og lurer mig om den lille ile, han ikke kommer herind også. Nå, så skal han da også følge nogen i Bilka lige pludselig, ikke? Indenfor. Ja, præcis. Bilka. Så får du aldrig lov til at røre det kaldeanlæg derinde. Det kan jeg love dig for. Det er off limits. Anders Akker. Han har stjålet vores liv. Tak fordi du lyttede med. Vi høres ved igen i næste uge. Moin. Moin. Hvordan får vi det her ud uden om kassen? Jamen, jeg har faktisk tænkt mig om, at hvis du igen løber ned med dine kursalater, så tager jeg vognen. Men altså, spørgsmålet er, om det gør sig til 20 for 3 salater, en bakke virkelig dødssprøjtet hindbær og 3 træstammer. Det er ikke umagen værd, siger du. Og ved du, en helt anden ting er... Det smager jo ikke godt, hvis man har stjålet den. Nej, det er jeg går ned med mine salater. Men en fladskærm ser rigtig godt ud, hvis du har stjålet den. Så giv mig lige 10 minutter.